Så lige nu, som jeg siger, at jeg skal ikke tænke på farver, jeg skal tænke på tone. Man kan tage alle mulige farver, men det samme tone. I forstår godt, hvad det er tone? Mm. Hvor det er lyshed og mørkhed. Så det betyder, at den der del skal være mørk, den der skal være lysere, og så skal jeg finde ud, hvor er mørkere her, eller der, eller her. Det skal jeg også tænke på. Jeg vil ikke tænke på farve, fordi vi har den der farvefornemmelse, som faktisk vi har inde os. Så man skal tænke på, at det er, som vi siger, Lis er varm person, som jeg skal ikke tage alt for koldt farver, hvis I kender koldt. Det er den der himmelen farve, der. Men mere, men du er heller ikke sådan en forbundet menneske, der. Jeg kan godt lide at have arbejde. Ja, ja. Ja. Et portrætmaleri for mig, det er ikke kun fysiske, de fysiske udseende. Det er først og fremmest den oplevelse fra personen, den udstråling af personen. De unikke egenskaber prøver jeg at fange, når jeg maler et portræt. Så igen, så gør man med sig den der streger, og så bagefter, nu stopper jeg, og så prøver jeg en gang til at kigge, at den der skal være det samme, det der afstand, det er en rigtig på plads. Så retter jeg lidt mere i min tegning, også måske med stærk farve, men alligevel, hvis du kigger lidt mere, så jeg kan den vej. Lidt til dig. Så prøver jeg at præcisere lidt mere på detaljer. Hvis vi nu forestillede os, at du havde brugt olie fra start, ja. Så havde det været anderledes for dig at arbejde med, ikke? Ja, selvfølgelig, fordi så man skal være mere præcis på en eller anden måde. Ja. Ja. Det der med akryl, det man kan lave det om, eller putte masser lag på, så man skal ikke slet ikke være bange for at lave en forkert farve. Vigtigt, at man skal holde øjnene med, at det bliver rumligt, og holde øjnene, at de ikke er, at øjnene og næsen og munden, de er på plads. Så Lis har meget varme farver i huden, så strykbrænder os, ikke? Ja, det er jo næsten. Og det der, man kan godt spille, ligesom det der kontrast, som vi har snakket med, det der streng og varm, det kan man også ligesom lave mere, lidt mere koldere farver af tøj, og så forstærke den der varme farve af huden, ikke? Også varme personlighed, ikke? Så på den måde, vi skal ikke være forbundet af, sådan som det er. Prøv at rette, hvor I synes, det ikke fungerer. Lise, det bliver rigtig flot. Man kan godt se det dig. Det kan man godt jo. Men jeg synes også, man kunne lidt fra det i starten der. Nu er der kommet farver på sig. Ja, men det kunne jeg godt se mig. Men der kunne jeg godt se hældningen og sådan noget hovedet i den der. Ja. Så man kan, det er jo sjovt det at, at se processen fra de første starter til der er et færdigt portræt. Ja. Den livligt kreative proces vil jeg meget gerne dele med jer under min 2 timers workshop, hvor jeg står og maler modellen, levende modellen, og på det samme tid fortæller, hvad er jeg laver. Mit erfaring viser, det er, at det er utroligt lærerigt, fordi man kan sige lige med det samme, man kan spørge, man kan høre, hvor man laver, og det jeg vil med stor glæde dele med jer. Så, færdig. Flot. Færdig. Det er meget flot. Kunne jeg ikke få det? Det er lidt af kunstneren. Det er kun 2 timer, ikke? Hvor er det flot. Ja, det er det. Altså, ja, det er det. Så står vi slags.